Hej alle sammen, velkommen til den her video her. Ja, vi er simpelthen taget til Jarl Hede, som ligger ikke lige omkring mellem Viborg og Holstebro. Ja, der er noget lysshow heroppe, som vi skal op og kigge på her i aften. Og det er lidt mørkt, så kan det godt være, at jeg filmer også lige lidt med noget lys her, men det skal vi ind og se på. Så vi smutter derind nu og så ser, hvad det er for noget. Jeg er allerede godt gang i lyset i forvejen, men det er sådan, at folk de kan se mig her, for ellers så bliver det for mørkt. Men ja, nu står vi simpelthen ude foran et hus her om bag ved mig, men der er lys ligesom alle steder rundt, men vi går bare lidt rundt og kigger her, så ser hvor meget jeg kan få filmet med i det mørke her. Og det er ikke første gang, jeg er her godt nok, men det er første gang, jeg sådan det sted filmer en video herfra, men det er mange små gamle bindingsværkshus og sådan noget, der blev brugt. Ja, selve stedet er der en masse ting at snakke om, men det vil jeg egentlig ikke gøre. Jeg kan egentlig linke et link ned i beskrivelsen, så kan I læse om det, hvis I har lyst til det. Som I kan se om bag ved mig, der er lys i husene, det ser faktisk rigtig, rigtig flot ud. Kommer nu fra de her lyspærer, men alligevel så ser det da rigtig, rigtig flot ud med lyset ned på gården her. Men ja, så kan vi se, der både går hele vejen rundt omkring her bygningsmæssigt. Men man kan ikke rigtig komme ind i den, fordi de er lukket af. Men ja, som sagt, så er der lys i den, og det er der dem alle sammen. Men man kan selvfølgelig stå og kigge på det her lysshow, og det er egentlig meget flot. Det er fedt at komme ind og se bygningerne også, men vi må tage det udefra. Der står nogle ender derinde, så man kan stå og larme. Det må være pænt koldt. Men til hele selve det her sted egentlig, det blev egentlig startet tilbage i 1910. Det er lige ved at være lidt længere tid siden, end det jeg lige snakkede om. Og der har vel ikke hus her førhen også det. Vi har står ude foran en smed her nu, og den er fra 1870. Så man kan sige, at selve stedet blev først grundlagt sådan rigtigt i 1910 i hvert fald påbegyndt. Men jeg er lige hurtig bonusinformation. I kan selvfølgelig tjekke linket nede i beskrivelsen. Der vil der stå en hel forklaring om historien omkring museet her. Her har vi lysmasterne. De får fandme lys godt og grundigt op herinde i ellers et meget mørkt rum. Og de lyser op så på den her bygning her, der er heroppe meget flot ind med stråtag og alt muligt. Det er altså en meget flot gammeldags bygning. Men her som sagt, er der jo ting og sager her fra museet, der var dengang. Og lige her neden under mig, der er der faktisk en brønd. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er lidt svært med at filme, men der er en brønd her. Og det var simpelthen her, de tog vand fra, så slæbte de det ind i huset her om bagved. Der er lys inden og så, men jeg lige kan hurtigt lige filme lidt ind, hvordan det så ud derinde. Og ja, selvfølgelig er det lidt svært at se om bagved mig, men her har vi simpelthen møllen. Og det kan hvis vi være, at det hjælper ikke at fjerne lyset, men møllen er altså lige om bag ved mig meget, meget, meget flot. Her har vi møllen, og der er i hvert fald lys der, som I kan se. Nu er det svært at gøre det tydeligt, men herude over marken herover har vi Einstein-diskoteket, og så kom vi ned i den her ende her. Men ja, nu smutter vi ind i kirken her om bag ved mig, som I kan se. Og vi er faktisk gået ind i kirken nu her, så det er en så stor en kirke. I kan se her foran mig, eller bag ved mig, afhængig af hvordan man nu vil se på det. Her har vi simpelthen døbefonden. Det er sjovt, den ligger altså meget langt ned i kirke i forhold til, hvad den ikke gør i en normal kirke. Og jeg har jo faktisk simpelthen alderet. Det ligger rigtig, rigtig flot her med mosaikkerne om bagved og sådan noget, så det er lige lidt svært at få det hele med, fordi det er meget mørkt. Men i øvrigt er jeg faktisk kommet ned til et sted nu her, hvor jeg for rigtig mange år siden med min bedstemor faktisk kørte på det, der hedder Væltepeter. Og det har forandret en del, så siden jeg sidst var her, så men det var lige her omkring, vi faktisk kørte. Nu er det ikke til at se noget træ og alt muligt til cykler. Men alligevel imponerer jo meget, der er sket. Jeg synes, det var lidt sjovt at se, så det kan være, der kommer nogle stilbilleder, for der er noget lidt længere op her, som jeg vil gå op og kigge på. Hvis I ikke ved, hvad en Væltepeter er, så kan jeg lige sætte et billede ind af den efter den her klip her, så kan I lige se, hvad det er for noget. Og sådan noget til også at sidde og spise madpakke normalvis, og der er sådan noget til et skur herovre, så er lidt faciliteterne også, når det er lidt varme, så er det også lidt hyggeligt at sidde herude. Så er vi simpelthen nede på selve gårdspladsen her, som er pænt stor. Her er det altså blot lys om bagved, det lyser det hele op, men der er altså går hele vejen rundt her, hvor jeg står. Nu er jeg gået ind i en af dem, og hernede der har vi simpelthen en vogn, som blev brugt til mel og korn og alt muligt, og det blev så malet her. Men det den historie, den kender de fleste vel nok godt. Så, nu mødte vi lige nogle søde dyr her. De var helt stille. Før, det er det ikke længere. I kan i hvert fald larme sådan nogle gæs her, det er der ingen tvivl om. Nu kan I også få noget video med noget lys på. Men de er hø her alt muligt, så de har da en rimelig godt forhold, de kan køre det under her i hvert fald. Og så er der med også noget her, om man kan kigge. De har kan bolde sig med. Kan jeg også irritere dem en lille smule her. Tror de fandme et andet, men det griner den. Fik I også irriteret jer en lille smule, hva'? Ja, det er godt. Hej hej. Den gamle bager. Flot, den ligger her. Det var altså lidt anderledes end det bager, vi kender i dag. Altså flot hus her. Så var bageren jo herinde bagved. Men det bedste af det hele, det er den pose lige der. Det er Rema 1000. Shoutout til det. Det kan i øvrigt være, at der er noget Bavinci-brød i posen. Hvem ved, som er bageragtigt. XD. Det var herinde, de lavede uld og sådan noget. Og garn og så videre og så videre. Jeg ved ikke lige, hvad man kalder det helt præcis. Det kan jeg sgu ikke lige huske. Men det var i hvert fald her, de lavede det, om ikke andet. Og det er så snikkeriet, der var herinde ved siden af. Jamen.
Det så meget hyggeligt ud, der ikke engang er med hjemme. Her har vi simpelthen mejeriet, det er lige om bag ved mig her. Mejeriet ved jo alle sammen godt, hvad det er til mælk og smør og alt det der, som I alle sammen godt ved. Men det blev altså lavet herinde engang. Det er meget anderledes ud, det er mere med, lidt mere professionelt. Nu er det lys show. Købmandsbutikken ligger faktisk lige herinde. Der er simpelthen brændevin og alt muligt, du kan få herinde. Det er bare med at komme i gang, men der er desværre lukket. De åbner først igen i morgen tidlig kl. 8. Hvis du kigger... I kigger herind, så er det privatboligen, der lå herinde, og der var faktisk også loft op ovenpå. Og privatboligens køkken ligger også herinde, men sjovt, det hele var bygget sammen engang, det er det bare slet ikke i dag. Og nu arbejder jeg jo en Rema 1000 til daglig, og det ser altså bare anderledes ud i dag, end det gjorde dengang i 1900-tallet. Men ja, det var også det sidste, så jeg tror bare, jeg vil takke af for dagens video. Og nu ved jeg godt, man ikke har kunne se så meget, men det har været meget mørkt, så jeg prøver at gøre det så godt, man kan med lys fra lommelygten her, som I kan se, der har lyst mig lidt op. Og jeg vil næsten godt garantere, at den næste fremtidige video kommer til at være her med meget mere lys i. Men hvis I kunne lide den her video, så må I meget gerne huske at give en like og så subscribe til min kanal. Det vil jeg sætte utrolig stor pris på, hvis I gør. Men ja, ellers så ses vi bare igen, når der kommer endnu en video ud. Hej hej.